Velkommen til De Danske Challenge, og shoutout til Anders Skov for at hjælpe os med at finde en god challenge. Så den her challenge kommer til at gå ud på med, at vi sidder med vores fødder på jorden, og det er ret koldt lige nu, så vi tager ligesom vores... I kan lige se her. Vi tager ligesom vores bukser op til knæet, og ser, hvor lang tid det tager, for at jeg fryser. Så ja, jeg vil håbe på, at I synes, det er en god video. Så ja. Om 3, 2, 1, go! Og jeg sad bare der og ventede og ventede og ventede. Ja, det var lige 10 sekunder jeg ventede, men alligevel. Så jeg sad bare og ventede, og der skete ikke rigtig noget. Ikke en ski. Det eneste jeg gjorde var bare sad og sagde bla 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 bla. Så bare bla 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 bla. Jabbing, jabbing, jabbing. Det eneste jeg kan finde ud af at sige. Men så begyndte det at blive lidt koldt efter et stykke tid, så ja. Det må I se. Nu er det meget koldt. Damn, det er koldt. Ja, jeg tænker at stoppe videoen nu, på grund af nu begynder jeg at fryse virkelig meget. Så tak for, at I så videoen. Vi ses! Håber, I synes, videoen var virkelig god. Vi ses!